Er du en af deltagerne ved VM i halvmarathon 2014? Eller kender du nogen, der er? Så klik dig ind på dr.dk/halvmarathon efter løbet, hvor vi viser resultaterne for alle 30.000 løbere. Du kan sammenligne din præstation med verdensmesteren eller de venner og kolleger, der har løbet. Det første, du ser på DR's resultatservice, er de 3 hurtigste løbere ved VM. Øverste linje viser deres land, deres navn, deres startnummer, deres tid og deres gennemsnitshastighed gennem hele løbet. Under listen over løbere kan du genopleve løbet på et kort. Tryk på play og se, hvor tæt løberne lå undervejs. Klikker du på fanebladet hastigheder, kan du se en graf, der sammenligner løbernes gennemsnitshastigheder med hinanden. Og under mellemtider kan du se, hvor hurtigt løberne brugte på at løbe hver af de 5 km halvmaratonet består af. Endelig kan du klikke dig ind og se den placering, løberne fik i forhold til samtlige deltagere. Hvis du selv har løbet eller kender nogen, som har, kan du også se deres præstation under VM i halvmaraton. Klik på søgefeltet og find den løber, du vil sammenligne. Tryk vis løber, og du kan nu se, hvordan du klarer den i forhold til verdensmesterskabets 3 hurtigste løbere. Ligesom før kan du afspille hele løbet igen og sammenligne gennemsnitshastigheder og mellemtider. God fornøjelse med DR's resultatservice til VM i halvmaraton 2014. Vi er i luften på lørdag. Tjenesten virker også på mobil og tablets.